Men at man det er de grundlæggende menneskelige værdier, som vi har valgt skolen på. Og han så det som sidste chance, da han stod i enden af 9. klasse, at det var nu eller aldrig, at den der efterskoleoplevelse skulle tages. Når vi bliver spurgt om, hvad er det så, I lægger vægt på, at han er på lige præcis 2 års efterskole, så synes vi jo netop det her med, at der er den her høje faglighed, og så også personligt lederskab og så sociale kompetencer, at man lægger vægt på de her 3 enheder. Jeg tænker, det er meget universelt i forhold til resten af hans uddannelse, karriere og sådan noget. Sådan nogle gode grundpiller, som han så bygger videre på. Jeg synes, det har været en kolossal forandring. Altså, Simon han er blevet en god ven at snakke med. Altså, vi kan tale sammen på... Nu havde jeg fornøjelse hjemme i bilen i går med trafikuheld på motorvejen. Vi kan snakke om emner på en anden måde. Og reflektere, hun begynder at føle sig hjemme, og det fortæller mig, at det virker. I forhold til, at jeg synes, de redskaber, hun får, det er nogle, hun kan bruge hele livet. Og støtte hende i den udvikling, hun får på 2 år. Noget mere med sine sociale kompetencer, det er at have nogle gode kammerater og udvikle de venskaber. Og det er der slet ingen tvivl om, at der har han taget et kæmpe skridt fremad. Det tager jeg som et tegn på sådan selvstændighed, en modenhed, og få øje på, at altså en oprigtig taknemmelighed. Victor havde altid gerne ville på efterskole, det vi støttede ham i. Og der er ingen tvivl om, at det ungdomsliv, han skal ud og fortsætte, det vil han være bedre at klæde på til, mere parat til, mere moden til, når han skal videre i sin ungdomsuddannelse. De forandringer, jeg ser, er en større selvtillid. I stedet for bare den der med, at jamen, det sker ordentligt på et tidspunkt, og så bliver det ikke til noget. Her er det sådan, tage fat i det, og så går vi i gang. Og så tænkte vi havde talt om, at Valentin skulle på efterskole, så var vi bare sikre på, at det skulle vi prøve. Men hun får en selvtillid til at bruge dem og sige til andre også, at prøv lige at se her, eller det her det er smadret spændende, og ved hvad vi kan bruge det her til. Og det var helt klart, det var det Victor han rigtig gerne ville, og vi var jo kun bare, fedt nok, at det var noget, vi kun kunne støtte op om. Og sådan. Vi kunne ikke have ønsket det bedre, vi havde nok ikke set det komme, men så blev det sådan. At hun mange gange i sit liv har været taknemmelig for det, hun har lært på campsene. Og alt det, hun har fået af personligt lederskab på de her camps. Så hun var sådan helt fuldstændig skarp på, at det synes hun, at Sisse skulle have chancen for.